not a weather. It's not a weather for man or beast. Man skulle have holdt sig indendørs. Eller også været havre, og så holdt sig under vand. Jeg slukkede lige for min computer og kiggede ud af vinduet. Så stod der en hundfisk hernede og gravet. Nu ved jeg ikke, hvor tæt jeg kan komme på. Det er jo langt hen på sæsonen. Jeg går ud fra, at den har en makker. Ellers så ville den vist ikke have gravet. Jeg tror ikke, jeg forstyrrer den mere. Og der er den. Det er ikke fordi den er så stor, men vi er ordentlige, det kan lade sig gøre.